Hvis vi skal lave noget Diller-film? Jeg vil godt sige, at vi har lavet sådan en lille workshop, hvor vi har kastet nogle ting på bordet, hvor der er nogle forskellige mennesker, der har kommet med nogle inputs, og jeg synes, det er rigtig lækkert, at vi ligesom arbejder med helheder og ikke forfalder til små detaljer. Og jeg synes, det er rigtig vigtigt, at vi alle sammen arbejder mod det samme mål, og ikke skyder over det mål, som vi arbejder sammen med. Men alle, som er til stede, har åbnet deres bukser og vist deres genitaler. Så det er vigtigt at vise, hvad man står for, og hvor man står henne. Og kan den stå, eller kan den ikke stå? Det er jo et stort spørgsmål, som vi alle sammen kan stille os selv. Men hvad synes du om betalingsringen? Betalingsringen er meget ulækker at høre på, fordi at man får sådan nogle homofile associationer ind i sit hoved. Og jeg tænker bare, at det er sådan en gigolo, vi taler om, eller er det bare betalingsring? Altså betalingsring mig her, betalingsring mig der. Man kan jo altid betale for noget, og det er ikke særlig ringe. Eller det kan være godt eller skidt. Og det kan også være rigtig kedeligt. Og jeg prøver så at fremstå rimelig kedeligt, fordi jeg prøver virkelig at lave det her videoklip så kedeligt, og langt og kedeligt, at der er ikke nogen, der gider høre på det. Hvordan vil du sammenligne betalingsringen med en dåse ananas i vand? En dåse ananas i vand, og betalingsringen er ikke umiddelbart... det kan man ikke umiddelbart sammenligne, fordi at en dåse ananas har også en indre ring, og så lægger det noget sødestof, og det kan være rigtig dejligt at røre ved og smage på, hvor man kan sige, væk med det. Ananas og betalingsring, dåseananas, kan man sige, man kan lege dåseskjul, man kan ikke lege betalingsrings skjul, fordi det kan man ikke, fordi at betalingsringen, hvis man fortsætter den her analogi med, at det er ligesom det brune punktum, eller det lille komma, den lille streg i sandet, den lille tissetår, jeg laver, den lille bitte tissetår, som jeg slår i sandet, er ikke det samme som en lille ananasring, fordi ananasringen er rigtig sød og dejlig at røre ved, og man kan putte flødeskum på den, eller man kan gøre hvad som helst. Til slut, hvordan har Kippers ændret dit liv? Ja, Kippers har ændret mit liv på den måde, at alt, hvad der lugter af fisk, forsager jeg, og jeg vil hellere have en ostemad. Godt. Lige til slut. Du har sagt slut en gang før. Hvor mange gange skal du sige slut? Nej, det sagde jeg ikke. Lars von Trier, du kan ikke gemme dig bag kameraet hele tiden. Godt.